Lad den filme lidt. Den røv, den bliver bare større og større, mand. God røv, godt sejl. Ja, du drejer, det er rigtigt, bliv ved. Hold det der. Det er godt, Peppe. Du sejler baglæns, mand. Der er det fint, det er brættet drej. Sådan, hold sejlet der. Så lad brættet dreje rundt. Tag masten fremad igen. Ja, det er godt. Tag masten lidt fremad. Sådan, Peppe. Woohoo! Han kæmper en brav kamp.